angst eller frygt. Vi har arbejdet med opgaverne om Søren Kierkegaard. Nu vil jeg fortælle om bødlerne for opgave 3. Gør om det er angst eller frygt. Her ser vi så første billede, som forestiller en mørkhåret pige bag et rødt gardin. Vi tror, at det røde gardin er backstage på en scene. Billedet viser frygt, fordi hun har sceneskræk. Frygten er altså ikke genstandsløs og derfor ikke angst. På det her billede ser vi en mand, som er foroverbøjet med en masse pile pegende mod ham. Manden ser fortabt og presset ud. Billedet her er angst, fordi vi ikke ved, hvad han er bange for. Manden kan altså være bange for alt mellem himmel og jord. Her ser vi en pige, som er i næsten samme position som manden. Dog viser det her billede frygt, da vi godt ved, hvad pigen er bange for. Nemlig en kommende prøve eller en stor eksamen. Næste billede viser et par, der er ved at blive gift. Billedet viser angst. Manden eller damen er måske bange for, hvad der kommer til at ske i fremtiden, men de ved ikke hvad. Dette billede viser en nål. Sprøjten er frygt. Det er den, fordi det er en specifik ting, man er bange for.